Ja, vi sidder her igen. I ved vist alle sammen godt, hvad det her det drejer sig om. Det passer så perfekt med, at jeg er lige vendt tilbage igen, og det første, der sker, når jeg vender tilbage igen på YouTube, det er simpelthen, at vi taber en kamp, og vi taber til Everton af alle hold, som er... Ja, det er egentlig lidt sjovt at sige, at vi taber til Everton, og man er sådan lidt... Og det er ikke, fordi for en måned siden, så tænkte vi alle sammen, holy shit, Everton, åh, kan de vinde Premier League og alt muligt? Og så blev man sådan lidt bagefter, nah, ved du hvad, Everton er faktisk lidt shit. Men så spillede de mod os, og altså, basically, hvis der er et hold, der er inde i en dårlig periode, så er det så lidt, de skal bare spille mod os. Så skal de nok få deres point i hvert fald. Men ja, vi taber simpelthen 1-0 til Everton. Vores andet nederlag i sæsonen. Vektor er simpelthen kommet til de to hold fra Liverpool. Liverpool selv selvfølgelig også, og her igen Everton. Når vi taber 1-0, og det er sådan lidt sjovt, fordi vi var inde i en sindssygt god steam. Altså, vi havde jo ikke tabt, som sagt, andre kampe end den mod Liverpool. Det mest scorende hold i ligaen. Mener eller vi lå, eller så vil i hvert fald, jeg tror måske, at faktisk Liverpool lige har et enkelt mere end os. Og vi har også bare, altså, enten holdt clean sheet, eller kun lukket et mål ind per kamp. Så vi var en virkelig god steam, og Everton, ja, det gik ikke så godt for gennem dem. Altså, de havde tabt og spillet uafgjort, og den eneste, de faktisk sådan, ud af deres seneste, jeg tror, det var deres seneste fem kampe, den eneste kamp, de havde vundet, det var mod Fulham, hvor de vandt 3-2. Så det er sådan lidt... Altså, man kunne ikke lade være med at sidde og tænke, obviously inden kampen var det så oplagt bare at sige, selvfølgelig vinder Chelsea, altså det er det, der giver logisk mening. Men problemet er bare, når man holder med Chelsea, så er der ikke noget, der hedder logisk mening. I hvert fald ikke lige for tiden. Før i tiden, der kunne man godt regne med os, men ikke lige her på det seneste. Men det er en del af det selvfølgelig, sådan er det. Vi taber så 1-0 til Everton, som sagt er en kamp, hvor det er sådan lidt... Det føles nederen, fordi vi var en god steam, de var en dårlig steam. Men Everton har også bare vist, at de kan være et hold, der er svært at spille mod. Og generelt så har vi også svært at være spille mod Everton, når det kommer til, i hvert fald på Goodison Park. Vi tabte fucking sidste sæson. 3-1. Come on. Og ja, altså det er sådan, jeg plejer jo altid, som I ved, jeg plejer at lave det her video her, når vi taber en kamp, hvor det ikke går så godt. Men på det sidste, altså hold kæft, jeg bare cruiser Chelsea. Og det er så sjovt, fordi jeg overvejede på et tidspunkt, at man skulle lave en video, hvor jeg snakkede om jeg sådan helt seriøst troede på, om vi kunne vinde ligaen. Og så bare clickbait den et eller andet med sådan, at vi vinder ligaen eller sådan noget. Selvom det tror jeg faktisk, jeg har gjort allerede. Men ja, sådan lave en eller anden sindssyg clickbait på det. Og så var jeg sådan lidt nej, fordi jeg ved bare, at den dag jeg gør det, så kommer vi til at tabe kampen bagefter. Så det er jo med at gøre. Nu har vi så tabt den kamp. Nu kan det så være ligegyldigt. Nu bliver det bare mærkeligt at lave den video. Så ja, here we are i stedet for. Vi taber simpelthen vores første kamp i rigtig lang tid, efter vi har haft, altså, honestly, vi har haft en sindssygt god steam. Og jeg føler heller ikke, man kan tælle sig som Chelsea-fan at være så deprimeret over det. Altså selvfølgelig, det er altid noget at tabe. Altid noget at tabe, også på den måde, vi gjorde det på. Fordi det var honestly ikke en særlig god præstation overhovedet, vi leverede. Men overordnet set, altså det har gået så godt for os i basically hele den sidste måned, altså, og mere til, at det er også bare sådan lidt, altså, kan vi tillade os at sidde og være, altså, og lave det hele store, altså, ramaskrig og snakke om det ene og det andet negative, eller er det måske bare en af de kampe, hvor man siger, ved du hvad, det var ikke vores dag. Det føler jeg i hvert fald, at det er en, man kan sige om den her kamp her, fordi som sagt, vi spiller mod Everton, som det her, det er nok den bedste Everton-performance, jeg har set den her sæson her. I hvert fald en af dem. Hold kæft, de spillede godt, Everton. Altså, det er fuldstændig deres fortjeneste. De var gode taktiske. Stillede fuldstændig perfekt op fra start. Selv de to, altså deres backs, Holgate og Godfrey, gjorde det vanvittigt. Altså, vi kunne slet ikke få lov til at lave noget ude på kanterne overhovedet. Jeg føler, der var lukket ned hele tiden. Spillerne fulgte godt med. Altså, Everton-spillerne, de var sindssygt disciplineret. Altså, det kørte virkelig godt for Everton. Og det er man desværre nødt til bare at give respekt for. Og specielt, altså, vi ved det jo, Ancelotti, han kan det der, sætte holdet op. Og han har lidt mere, når man sammenligner ham med Lampard, så kan man i hvert fald godt se, hvor Lampard er selvfølgelig stadigvæk ung i forhold til, at det han er, altså med det her træner og sådan noget her, stadigvæk meget taktik, hvor man sådan lidt, du ved, nogle gange så tænker man sådan lidt, hvor langt går det, altså hvor langt kan han trække på det taktiske, fordi der er bare begrænset, når man ikke har trænet i så lang tid, og der har du altså bare en træner som Ancelotti, altså man, altså han ved, hvad det vil sige at stille sit hold op taktisk, altså det tror jeg ikke, vi kan diskutere særlig meget, så ja, fair play, og som sagt, altså Everton, altså de spillede godt, ikke domineret, som sagt, eller sådan noget i den stil, fordi
deres eneste mål, de får, det er på straffespark, hvor vi giver, altså sindssygt dumt straffespark i øvrigt, hvis vi bare går i gang med det med det samme, hvis vi snakker om selve kampens forløb. Hold kæft, det er et åndssvagt straffespark, vi giver væk, men de, der kommer alt for sent ud, og ja, selvfølgelig er det ikke hans mening at nedlægge spilleren, men hvis du skal ud der, som han gør, så skal han bare være, så skal man være sikker på at få fat på bolden, og han var ikke i nærheden, så ja, mega åndssvagt, også fordi, at chancen var jo ikke farlig, det var ikke fordi, han var sidste mand, han var nødt til at nedlægge ham, altså, han kommer bare for sent ud, og to be fair, jeg tror egentlig godt, at forsvarsspilleren kunne have klaret den for ham, så åndssvagt måtte give væk, men de, sådan er det, men igen, altså, den mand har simpelthen været så vild for os indtil videre, at ja, vi kan jo ikke sidde og blame ham, men hvis det var Kepa, der havde gået ud og lavet det der, holy fuck, folk var kommet efter ham, er du sindssyg, mand. Men sådan er det, og som sagt, efter Everton får det 1-0 mål, jamen så er det sådan lidt, så ved de jo, hvad de skal, stille sig tilbage, og se om de kan få et kontraangreb, det får de et par gange, og noget af det bliver farligt, der var også en, hvor de faktisk fik et straffespark, men der blev så dømt offside, hvilket også var den korrekte kendelse. Så alt i alt vil jeg sige, Everton, altså, de var ikke et eller andet farligt hold, der bare dominerede os, men de havde en plan. Og den plan, den udførte de så perfekt, og det er derfor, det er fuldt fortjent, de vinder, altså der er ikke noget at komme efter. Igen, vi var meget sådan sløsede, altså rigtig mange boldtab, vi giver væk, dårlige afleveringer, vi er virkelig uskarpt, vi var ikke troende sådan rigtigt, vi havde nogle forsøg, vi havde selvfølgelig Reece James, altså hvis vi kigger på de forsøg, vi havde, det var Reece James udefra på et langskud, som i øvrigt var sindssygt godt sparket, og så har vi et frispark med Mason Mount, der også rammer stolpen, så det er sådan lidt. Vi var ikke rigtig, altså vi spillede os ikke til store chancer. De to største chancer, vi havde, det var simpelthen skud udefra. En, der var lidt random, og så en på en dødbold. Så altså, det er sådan lidt, ja, burde man ikke forvente mere fra det hold, der er, ja, sammen med Liverpool, det mest scorende hold i ligaen? Jo, det burde man nok. Så ja, det var lidt skidt af os. Meget uventet faktisk. Det havde ikke lige set komme den præstation der også, fordi vi stillede sindssygt. Altså vi stillede så godt op fra start med Harrods og Werner og Giroud op foran. Altså det eneste måde det kunne blive bedre på, det var selvfølgelig hvis vi havde vores, ja, vores rigtige kanter, hvis de ikke var fucking skadet hele tiden. Men ja, i hvert fald taber 1-0, og hvis vi bare går over, hvad kan man sige, som sagt kampens forløb, vi havde ikke det største. Everton sad sådan rimelig godt på det, altså fordi ja, vi har boldbesiddelsen, men det er jo fordi Everton lærer os have den, fordi Everton bare ved, at vi bliver ikke farlige, og det gjorde vi bare overhovedet heller ikke. Altså, vi har også mange forsøg på indlæg fra Reece James, som ikke rigtig bliver så farlige, som vi ved, de kan være, så vi er alt i alt sindssygt frustrerende nederlag at få, men det var desværre fuldt fortjent. Så hvis vi lige går over spillerne en gang, som vi plejer, og så kan vi også komme til, det er nok alle sammen kommet ind for at se, i hvert fald hvis vi kigger på titlen. Vi kan tage vores holdopstilling først og fremmest, men de, altså, ja, han har nogle fine redninger, men det er ham, der egentlig giver straffesparket væk, som er jo egentlig det, der ødelægger lidt det hele. Altså spørgsmålet er, hvordan kampen havde gået, hvis de ikke havde scoret det straffespark. Så har det jo været en helt anderledes kamp, fordi så ville de være tvunget til at gå offensivt Everton, og det kunne hurtigt have blevet til en helt anden kamp, så, men det var altså nemt at sidde og sige. Men det er i hvert fald uheldigt, at han laver det straffespark, så ja, det var han, der var sønderen i dag. Sådan er det. Det kan ske. Forsvaret kigger vi på. Chilwell var igen, altså, der var ikke rigtig noget farligt over ham, og det samme med Reece James. Jeg vil dog sige, at Reece James lignede nok den eneste spiller på banen, for os i dag i hvert fald, der rent faktisk prøvede på noget. Altså, han var over det hele, my man Reece James. Fuldstændig vanvittig, den spiller. Og altså, hold nu kæft, jo mere jeg ser ham, jo mere jeg bliver bare imponeret over, hvor god han er i så ung en alder, og hvor moden han er. Sindssygt fantastisk at se på Reece James. Så selvom hans indlæg ikke rigtig var skarp i dag, og at det ikke blev til det helt store, så prøvede han, og han var meget, meget rundt omkring på den bane der. Altså, nogle gange tænkte jeg virkelig, hold da kæft, hvordan har han mere energi til at give sig. Så Reece James vil jeg gerne have lov at give så høj karakter, man nu kan give til en spiller, hvis hold har tabt, kan man sige. Og som sagt, Chilwell var, ja, ikke et forfærdeligt performance, men der var ikke rigtig noget at komme efter der i hvert fald. Og igen, Silva, Sumar, altså, I mean, de klarer det jo fint. De lukker ned for deres spillere, sådan nogenlunde i hvert fald, har okay godt styr på det. Calvert-Lewin holder vi meget, meget væk fra fadet i hvert fald i kampen, så det var da i det mindste noget, I guess. Så kigger vi på midtbanen. Kovacic er virkelig fremragende, det her med, han er god til at drive bolden frem, men det er også bare sådan lidt, hvordan skal man sige det, han er ikke så direkte, Kovacic.
Han er ikke en eller anden sindssygt god vision. Han er ikke sindssygt god til afleveringer. Altså ikke fordi han er dårlig, men han er ikke den, der lige kan sådan split forsvaret ad. Det kan han godt, jeg har set ham gøre det før, men han er ikke typen, der er kendt for at gøre det så ofte. Og igen, som sagt, han kan heller ikke rigtig skyde fra sig. Han er bare ikke så direkte Kovacic, hvilket er lidt ærgerligt. Sådan er det. Det er også derfor, at det selvfølgelig... Jeg foretrækker at have en Havertz dernede, men han er selvfølgelig nødt til at spille kant Havertz, fordi, ja, igen, alle vores kanter er skadet. Kante, som altid er et based, og igen, men han er også bare... Altså, Kante, han er den defensive, han rydder op, og han kommer på tværs af mange bolde, og han gør det fint. Mount, igen, spiller jeg altid har været sindssygt glad for. Gør det fantastisk igen. Han er meget, han er direkte. Han er vores mest direkte midtbanespiller. Han prøver, sætter sin mand, han prøver at skud ud fra. Det var sådan, der havde frisparksforsøget, der ramte stolpen, men heller, så blev det heller ikke farligere end det, kan man sige. Hvis vi går op til angrebet. Timo Werner. Han var igen i dag bare ikke så skarp, vel? Altså, det er sådan lidt, man sidder virkelig og tænker, skal man prøve at smide ham ind på den angriberplads, fordi kanten, altså fungerer det? Det ved jeg ikke, altså det er svært at sige. Jeg ved godt, han spillede vel egentlig primært kant for Leipzig, men det er også lidt anderledes system, kan man sige selvfølgelig. Men Timo Werner i dag, igen, var han ikke rigtig farlig, han var ikke rigtig afgørende på noget tidspunkt. Der var ikke nogen gange, hvor han lige tog bolden og sagde, nu laver jeg sgu lige et eller andet. Men igen, han spillede også mod et hold i dag, der stillede op rigtig defensivt. Og havde, som egentlig havde, altså som var disciplineret, havde godt styr på det. Så Timo Werner i dag, ikke det største at komme efter, og det samme gælder Giroud, han var virkelig, virkelig ringe i dag. Selvom jeg synes, det er fint, jeg er så glad for, at han får lov at starte, fordi det har han bevist, at han skal med hans præstation. Først og fremmest mod Sevilla, holy shit, og så også det, at han scorer mod Leeds i sidste runde. Så selvfølgelig er Giroud den oplagte spiller og have op foran i dag, men igen, han var ikke god i dag, Giroud, eller i går, siger jeg så, fordi ja, videoen kom ud dagen efter, men I ved, hvad jeg mener, Giroud, ikke skarp, og så kommer vi altså, mine damer og herrer, til Kai Havertz. Ja, han spillede ringe, hold nu kæft, han spillede ringe. Jeg vil sige, min historie om Kai Havertz, nu kommer den bare. Jeg kan huske, da vi begyndte at blive linket til Kai Havertz, hvor folk sagde, okay, Chelsea går all in på ham, og så videre, der var jeg sådan lidt, okay, jeg vidste ikke rigtig, hvad jeg skulle forvente, fordi Havertz var literally en spiller, jeg aldrig havde set spille en eneste kamp før i hele mit liv. Altså, jeg har ikke set så meget som et sekund af ham på en bane, udover hvis det har været highlights, eller et eller andet, man lige har set, eller altså et eller andet highlight fra et mål, eller sådan noget der. Men jeg har aldrig selv bare siddet og set en kamp og set Havertz spille. Så derfor kunne jeg overhovedet ikke bedømme ham på nogen som helst måde. Så da vi hentede ham ind, fordi virkelig mange penge det var, der var jeg virkelig sådan lidt... Jeg var hype, fordi folk sagde, at han var vild, han var et generational talent, som det hedder. Og jeg var sådan lidt, ja okay, jeg kan jo ikke tillade mig at bare sidde og være sådan, vi signer Havertz, let's go, fordi det er sådan lidt, well, I mean, jeg ved ikke, hvad jeg skal forvente af ham. Så ud af alle vores signings, vi lavede, var han nok den, jeg var mindst hype for. Og to be fair, han er nok også den signing, vi har lavet indtil videre, der faktisk har været dårligst. Hvis du kigger på de signings, vi har lavet, men de taler for sig selv. Chilwell taler også for sig selv, har været virkelig, virkelig stabil for os. Silva, monster. Så kigger vi på spillere som Werner, som, ja okay, han har også været lidt off, men han har trods alt været rimelig afgørende for os i mange situationer med sin, enten så har det været mål, eller så har det i hvert fald været assists, han har været virkelig afgørende med. Så kigger vi også på en spiller som Hakim Ziyech selvfølgelig, som også har været fænomenal for os. Kunne så bare være fint, hvis han gad at lade med at være skadet hele tiden. Det er så, hvad det er. Og så har vi jo altså så nemlig til sidst Havertz. Hvor det er sådan lidt... Det har ikke været prængende. Han scorede et hat-trick mod Barnsley. Altså, that's it. Så ja, Havertz har virkelig... Det er jo også sådan, at han har været god for os. Det synes jeg i hvert fald ikke, han har. Heller ikke før. Altså, nu siger folk det her med, ja, okay, han er lige kommet tilbage fra corona. Og det er fair nok, jeg ved, at det er noget, der kan tage hårdt, obviously, på dit fysiske helbred, hvis du lige skal vende tilbage for det. Men selv før han fik corona, var det jo heller ikke, fordi han var vanvittig. Det var jo, fordi han var dårlig, men det var bare sådan lidt... En spiller, som alle sammen har sagt, at er et generational talent, og som vi henter ind for, var det 80 millioner eller sådan noget,
så kunne man godt tillade sig at forvente måske bare lidt mere. Det der simpelthen er med Harvards for mig, det der er problemet, det er, at man kan godt se, når han er på bolden, så ser det så smooth ud. Altså, han er så elegant, når han dribler, det ser helt vildt lækkert ud, faktisk. Men jeg ville ønske, han var mere direkte. Jeg ville ønske, han var mere sådan gået ind og prøvet at sætte en mand med lidt driblinger. Eller prøvet nogle gange bare at skyde ud fra. Der er så mange gange, hvor han kunne skyde ud fra. Jeg mener, jeg kan huske specifikt en gang i kampen mod Everton, hvor han har den på kanten af feltet. Han sætter faktisk en mand. Han skal bare afslutte. Men det gør han ikke. Og det er sådan lidt, hvorfor ikke bare prøve? Altså, fuck om den går ind eller ej. Jeg vil bare gerne se ham prøve for en gang skyld, for det gør han slet ikke. Han er ikke så direkte. Og jeg ved også godt måske, at sådan er han bare ikke som spiller. Igen, jeg har jo ikke set ham før det her. Så hvis det ikke er sådan, han er som spiller, fair play. Det er så også bare uheldigt, at han bliver smidt op på kanten. Fordi en kantspiller forventer du er lidt mere direkte. Specielt når du kigger på vores andre kantspillere, vi har. Hudson-Odoi, Pulisic og Ziyech. Er alle tre spillere, der ikke er bange for at tage et skud. Tag et løb, hvor man sætter et par mand og lave det her afgørende træk. Der passer Kai Havertz måske ikke lige til den position. Hvis man fik ham ned på den midtbaneplads, som han har spillet førhen sammen med en Kante og Mount, og så i stedet for selvfølgelig fik en anden kant derop, så er jeg sikker på, at han kunne være lidt bedre Havertz der. Men igen, sådan er det. Altså jeg vil sige, Kai Havertz, der er også begrænset, hvor mange undskyldninger man kan lave, fordi jeg ser fandme mange Chelsea-fans fast sådan lidt, hvor de virkelig sidder sådan, vi skal ikke hate på Kai Havertz, fordi han er lige kommet til at give ham tid, han er lige kommet tilbage fra corona, sådan, og det ene og det andet, og det tredje og det fjerde, og jeg ved ikke hvad, og det er sådan lidt, altså, hvornår begynder vi måske bare at sige, at det ikke er godt nok? Altså, ja, han er 21 år, han er lige kommet til en ny liga, som sagt, også lige kommet tilbage fra corona, han har ikke haft nogen preseason, og ja, der er mange undskyldninger, og det er jo ikke for at sidde og sige, at han bare er flop allerede, altså, det er han jo ikke. Og det er, altså, hvis der er nogen, der synes det, så synes jeg, det er voldsomt at sige, fordi vi er lige alligevel, trods alt, næsten lige gået i gang med sæsonen, han har misset nogle kampe, så sidde og sige, at han er et flop, spilder penge, og det ene og det andet, det er godt nok en voldsom drejning eller vinkel at tage, synes jeg i hvert fald personligt. Jeg synes overhovedet ikke, vi er derude, men det er, jeg synes også, det alligevel er tilladt at sige, okay, det er heller ikke godt nok. Altså, jeg har forventet mere. Men igen, jeg håber, det kommer med tiden. Det vil være fuldstændig åndssvagt at afskrive ham allerede. Det synes jeg overhovedet ikke, man kan være bekendt på nogen som helst måde. Det synes jeg er, jeg føler også folk, der gør det, det er nok bare enten, altså hvis du er tilfældig, når du gør det, så er du retarded, men jeg føler sådan mange fans, der gør det, det er selvfølgelig bare fans fra andre klubber, der laver lidt bander, og det er fair nok, det skal der også være plads til, men i hvert fald herfra vil jeg sige, Kai Havertz selvfølgelig langt fra et flop, også det her med, som sagt, at mange af hans kampe spiller han på kanten, som må siges ikke at finde, at virkelig ikke virker som en position, han burde spille. Jeg ved godt, han spillede kant for en gang imellem for Leverkusen også, men det er ikke der, jeg ser med den her formation her. Det er altså på midtbanen sammen med Kante og Mount. Så ja, det var bare lige hurtigt mine 20 cents omkring Kai Havertz. Men i hvert fald sige tak til ham for, at jeg kan clickbait ham til den her video her. Let's go. Men ja, det var sådan set bare holdet. Vi lavede også nogle udskiftninger. Vi får sat en Tammy Abraham ind. Vi får sat en Billy Gilmore ind. Jeg vil sige, bænken, der var godt nok ikke meget at skyde med. Vores eneste angriber, vi havde på bænken, det var Tammy Abraham. Og så har vi Angelin, som er en ung spiller, der lige spillet for os mod Krasnodar her den anden dag. Det er vores to offensivspillere, vi kan skifte ind. Det er sådan lidt shit, fordi vi har en god bredde, men det nytter så bare ikke, at de tre spillere, vi har ude, det er Cho, Hudson-Odoi, Pulisic og Hakim Ziyech. Det er altså tre offensivspillere, der bare er gone. Det er fandme også uheldigt. Så ja, vi sætter altså en Tammy Abraham ind, i stedet for Kai Havertz, der Han gjorde det ikke særlig godt til mig, Abraham, men ja, det vil jeg ikke komme så meget ind på. Gilmore kom ind i stedet for Kursic, hvilket jeg var ingen stor fan af. Jeg kan godt lide Billy Gilmore, men han var heller ikke afgørende. Jeg mener faktisk, der var et tidspunkt, hvor han havde bolden og skulle lægge den dybden til Timo Werner, og afleveringen får slet ikke nok fart. Det passede egentlig meget godt til, hvordan hele holdet spillede i dag. Bare uskarpt, ikke godt nok, alt i alt, og ja, vi taber simpelthen 1-0 til Everton her, som, ja, igen, det er fuldt fortjent. Vi skal bounce back mod Wolves. Det er vi simpelthen nødt til. Fordi det her, det var i hvert fald på ingen måde godt nok. Men sådan er det. Men det var altså det for den her video her, mine damer og herrer. Igen, for at sætte et ord på en Chelsea,
på en Chelsea-kamp, hvor vi taber. Det er faktisk rigtig, rigtig rart. Det er sådan lidt en terapi for mig. Jeg elsker det, og jeg håber også, at jer, der ser videoen, at I nyder at se med i hvert fald. Fordi jeg nyder virkelig at lave dem. Men udover det, så er der sikkert at sige en tusind mange gange tak, fordi at I smed alle sammen. Hvis I har nyt den her video, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smide like på den. Subscribe, sig som jer. Og vi ses.